for et par år siden lavede den her video. Har du været i sofaen? Hvad har du lavet? Skal vi til Las Vegas? I dag? Skal vi til Vegas? Hvad skal vi? Skal vi til Vegas nu? Ja, to timer. Ja, det har vi prøvet før, sådan noget her. Jeg har mange gange gået tilbage og set den video, og jeg synes, det er godt minde at have. Så jeg besluttede mig for, at jeg skulle en tur til Canada, så jeg vil lave noget lignende. Men hvis du forstår, hvad jeg siger nu, så betyder det, at du taler dansk, og så synes du nok ikke, at Billund er det mest spændende sted i verden. Så lad os gerne til Canada. Velkommen til Canada. Lad os finde en slede. Nice. Halløj. Det er jeg fandt. Ah, hej, hej, hej. Jo, men jeg har lige taget en hel sæson. Har du fået en Jeep Grand Cherokee? Ja. Det er sgu da en upgrade, er det ikke det? Jeg tror faktisk, det er den rigtige klasse. Men jeg er klædt ikke. I don't mind. Skal jeg lige tage... Den, du kan, der skal jeg. Godmorgen fra Calgary. Det er nu næste dag. Vi var lidt trætte i går, så vi fik ikke lige filme noget. Jeg har selvfølgelig jetlag, så jeg står mega tidligt op. Og Jens han sover stadigvæk. Men prøv at se, hvad det så giver. Så lad os lige få dronen i vejret og se, om vi ikke kan vise byen fra et eller andet vinkel. Undskyld, jeg forstyrrer lige her. Nu er jeg færdig med at flyve dronen på, hvad jeg kunne se på controller, så det er rimelig vildt ud. Så jeg er tilfreds med morgens fangst. Lad os gennem og se, om Jens han, er ved at vågne. Oh, ja. Hvad gør du så for dig selv? Det var fantastisk. Så du bare ligger og hedder ved dit den hele aften? Nej. Det skulle være for træt til. Hvad siger du? Skal vi tage dig på en morgenmad? Si. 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 Thank you. Do you guys have everything? Yeah, I think so. Thank you. Oi. There, sorry. Baby. Nå, Cass. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Tak for morgenmad og kaffe. Ja, der var, jeg var tidligt op. Det der jetlag, det har jeg ikke helt sat sig nu. Nej. Flyselskabet, de smadrer min kuffert, så vi skal lige have fundet ud af, hvor det er, vi skal hen og hente en ny. Så du får en ny kuffert i dag? Ja, må se. Noget, der hedder Handy Luggage. Så hvad det så betyder, det må vi se. Prøv at se vejret udenfor. Det er lidt... Det havde jeg ikke lige ret med. Det var sgu lige en lille overraskelsesfaktor her for morgenstunden. Men i morgen bliver det 12 grader, så det tager et lille spring. Hej Jens. Hej. Hvor er vi henne? Vi er i et eller andet storcenter. Et eller andet storcenter? Ja. Er det fint, vi skal have termitepiller, ikke? Nej. Nej. Skal vi tage sikket, det var så vel. Since it's going to mix your real life with virtual, right now we have some holograms and an experience in here. So that's cool.
kom vi fra? Var det ikke den vej, vi skulle? Ja, tak. Så vi skulle komme ned, var Jens? Ja, det skal jeg da love for. Lækkert vejr, hva'? Ja, det er meget bekendt. Det var 26 grader, det. Er der for noget? Løgn. Løgn. Hvor skal vi hen nu, Jens? Vi skal ned og have frokost med din kusine. Ja. Skal vi da? Nede i downtown. Downtown Calgary. Okay, we went in here. That's where I'm like, come to the hotel, but we're gonna go up here. Okay. This weather sucks. Yeah. I am so over winter. It's pricey, but it's worth it. No, that's real over. Tessa. It's gonna hit some. That's Tessa. That's amazing. Oh, I wanna buy it. It's gonna hit the hunt. You're gonna come back. Not a fella, eh? Oh, it's so tender. There we go. Just give that to Sadie. I see the bone of a pan. Yeah. Yeah. Her dog is like this big. Tell me how good it is. That's so awesome. It's all right. That is awesome. Oh my god, that is brilliant. Number five. Yeah. Jens. Hvor er vi henne? Skal vi op nu? Ja, vi skal op. Calgary Tower. Jeg aner ikke, hvor højt det er. Det er så højt der. Det er forholdsvis højt. Wow. Er det korrekt, du har valgt engelsk? Ja, det er korrekt. Er du sikker? Jesus. Hvor højt er det, Jens? Ja, så er det vel en 180 meter højt eller sådan noget. Så. Kan man sikkert ikke se den skid? Go ahead. Er det ikke nøjende? Overhovedet ikke. Jeg står her inde. Hvad siger du? Hvad siger du? Sidder lidt der. Sidder det her nu. Sidder lidt på en bajer, næsten. Jeg har lige fået en bajer. Det er dejligt. Ikke nogen dårlig udsigt, hva'? Det er okay. Hvad siger du til Calgary Tower? Der er langt ned. Ja, så skal vi ud og kigge lidt videre på tingene. Ja, så ned og mødes med Shannon. Senere og så op og spise for Uncle Rick og Aunt Norma. Det er ikke dårligt. Det er en kulturel oplevelse. Som vi egentlig bor. Jeg er faktisk lige bag ved dig derovre. Ja. Bag den der bygning. Så, Jens. Hvor mange af dem der har du med hjem? Hvad siger du? Hvor mange af dem der har du med hjem? Jamen, en til hver og en til hunden. Ja, det skal jeg have. I don't
What's your hands? Pinot Noir. Ooh. Yeah, my mom's pretty excited, so. Oh, okay. She'll have lots to say. My dad probably won't get a word in.